Godt. Lad os snakke lidt omkring PWM. PWM er The Poor Man's Analogsignal. Det er en meget praktisk og effektiv måde, hvordan vi kan sende det, der svarer til varierende spændinger ud af digitale kredsløb. Lad os prøve at pakke det her lidt ud. Hvis vi har en mikrocontroller, en Arduino, en Raspberry Pi, ESP32 eller hvad man nu er til, et normalt ben, et normalt digitalt ben, altså et IO-ben, det har to stadier. Det har stadiet, at det kan være et 1-tal, eller det kan være et 0-tal. Okay, hvad betyder det rent praktisk? Jamen, hvis vi laver noget forsyning herovre, vi har noget ground her, og så har vi noget, lad os sige, vi har noget 5 volt herover. Så hjælper vi også lige hinanden, så siger vi ground, det er jo 0 volt. Godt. Og hvis vi gerne vil hjælpe hinanden endnu mere, så siger vi, at det er jo en del af et eller andet kredsløb, hvor man har noget strømforsyning herover, hvor der så er 5 volt herover, og så er 0 volt hernede. Godt. Så vores mikrocontroller her, så vores Raspberry Pi, Arduino eller lignende, den har som sagt to stadier, den kan køre. Den har stadie 1, som er digitalt 1-tal, den kan få ud. Og det, der faktisk lavpraktisk sker, det er, at der sidder nogle switches. Der sidder nogle switches herover. Vi kan kalde det her en B-switch, og vi kan kalde det her for en A-switch. Det er en transistor, men det er tæt nok på. Så når vi i koden skriver, at lad os sige, det her det er pin 13 for eksempel, at pin 13 skal være high, eller skal være et digitalt 1-tal, jamen det der sker, det er faktisk bare, at A-switchen den lukker, så der bliver etableret en forbindelse herop, så der kommer til at være adgang til 5 volt herop, så den vil være ligge på 5 volt. Så i det her tilfælde, jamen så vil et digitalt 1-tal svare til 5 volt. Hvis vi derimod sætter den til 0, så digital write low eller value 0, afhængig af hvilket kodesprog man bruger, jamen så vil den forbinde B-switchen hernede, og så vil der være adgang til ground, så vil sætte den her til 0 volt. Så med andre ord, et digitalt 1 vil svare til 5 volt i det her tilfælde, et digitalt 0 vil svare til 0 volt. Okay. Det er jo fint, men lad os nu sige, at jeg står i en situation, at jeg har en motor. En lille motor, jeg gerne vil drive. Ja, jeg vil gerne drive en lille motor. Problemet det er, at nu tegner vi den her motor, sådan her. Hvis jeg sætter 5 volt på den her motor, og så 0 volt hernede, så sidder den jo og drejer, og den er glad, alt er godt. Men jeg synes, den drejer for hurtigt. Jeg kan simpelthen ikke acceptere, at den drejer så hurtigt. Den drejer, lad os sige, den drejer med 500 omdrejninger RPM, rotationer per minut. Ikke? Den drejer 500 gange per minut, og det er simpelthen for hurtigt. Jeg vil gerne have, at den skal dreje med 250 rotationer per minut. Det er mit mål, at den skal nå det af en eller anden årsag. Lad os bruge det som et eksempel. Så vi ved jo, hvis jeg sætter 5 volt på, jamen så kører den med 500 rotationer per minut. Det er for hurtigt. Hvis jeg sætter 0 volt herop, jamen så drejer den overhovedet ikke. Så det er jo 0. Det får jeg heller ikke noget godt ud af. Hvad kan jeg så gøre for at få den her motor til at dreje med 250 rotationer per minut? Sådan halvdelen af den hastighed, den kører med nu. Lad os tænke os om. Det første jeg kunne gøre, det var jo, jeg kunne programmere min mikrocontroller sådan, at jeg forbinder den hertil, som en pin herover til, og så siger jeg, jamen i 30 sekunder, så skal den være høj, hvilket svarer til 5 volt. Derefter i 30 sekunder, så skal den være lav, som svarer til 0 volt. Så med andre ord, hvis vi har noget tid herover, en tidsakse, så hvis vi har et minut herover, for det over sekunder, 60 sekunder herover, vi har 30 sekunder herover, og så har vi 0 sekunder herover. Så pinden, den vil jo være høj i 30 sekunder, og lav i 30 sekunder. Det vil betyde så, hvis man tager det hen over et minut, så i et halvt minut, så kører den med 500 rotationer per minut, så med den hastighed, og den næste 30 sekunder, den næste halve minut, der er den slukket. Så i gennemsnittet,
i gennemsnittet, hvis man tager gennemsnitsværdien, gør det lidt mere klart, så gennemsnitsværdien vil jo være halvdelen. Så kan man sige, det var easy, jeg nåede mål, alt er skønt. Men min motor roterer jo ikke hele tiden med halv hastighed. Den kører bare fuld fart halvdelen af tiden, og kører overhovedet ikke den anden halvdel af tiden. Det vil svare til, at du gerne vil køre 50 km i timen ned ad gaden, og du bare hammer speederen i bund, kører 100 km i timen i et halvt minut, og så slipper speederen. Og så hvis du bliver stoppet af politiet, jamen, så siger du, jamen jeg kører jo i gennemsnittet 50. Jo, men du var lige oppe og køre 100. Det duer ikke. Så på en eller anden måde skal vi finde ud af, hvordan formår vi at gøre det her. Og hvis man kigger på motoren selv, den måde den reagerer på, dens hastighed, hvis nu bruger en tredje farve til det, at jamen, når vi påtrykker 5 volt til motoren her, så hvis det er digitalt ettal, så går der jo også noget tid, før motoren har spundet op, og så går der også noget tid, før den spinner ned. Interessant. Kunne vi ikke udnytte det til vores fordel? Hvad så, hvis vi i stedet for at lave et langt 30 sekunders puls, der er tændt, og en lang 30 sekunders puls, der er slukket, og lavet pulserne kortere? Så vi prøver at lave endnu et eksempel herover, og i stedet for 30 sekunder, jamen så siger vi har 1 sekund tændt, 1 sekund slukket, 1 sekund tændt, 1 sekund slukket, 1 sekund tændt, 1 sekund slukket, osv. osv. Så vi omprogrammerer i stedet for 30 sekunder tændt, og 30 sekunder slukket, så har vi med 1 sekund i stedet for. Så 1 sekund, 2 sekunder, 3 sekunder, 4 sekunder, 5 sekunder, 6 sekunder, osv. Det vi så vil opleve, det er jo, at den kører tændt, slukket, tændt, slukket, tændt, slukket. Og motorens hastighed, den vil jo måske nå lige at kunne komme op på toppen, og så skal den til at aflade igen og slukke igen. Så man får så noget, der ser sådan herop. Det går godt. Man får noget, der ser sådan en savtak, der ser sådan her ud. Vi kommer aldrig op på 500 rotationer per minut, som vil være heroppe. Men vi kommer hen på et gennemsnit, hvis jeg tegner det her rigtigt, et gennemsnit på 250, som vi er sigtet efter. Ligesom vi har et gennemsnit på 250, som vi er sigtet efter her. Det vil være tilsvarende endnu en gang, jeg kører min bil, og i stedet for at køre 100 km i timen i et halvt minut og stoppe et halvt minut, nu vil jeg bare trykke på speederen sådan her. Så jeg vil køre sådan her. Det er ikke det mest effektive osv., men jeg kommer i hvert fald ikke op på 100 km i timen, og i gennemsnittet så kører jeg 50. Der er et tredje scenarie nu, hvor vi så siger, jamen lad os følge den her gode tendens og forbedre det. Fair nok. Så i stedet for at gøre det med 1 sekunds interval, lad os sige et millisekunds interval, så vores pulser er super korte. Nu går det rigtig fint med at tegne dem super korte, og jeg kan ikke halvdelen af tiden tændt, halvdelen af tiden slukket. Det er jeg ikke så god til at tegne lige nu, men halvdelen af tiden tændt, halvdelen af tiden slukket. Sådan der. Jamen i det her tilfælde, nu hvor der går bare et millisekund, et tusindedel af sekund tændt, et tusindedel af sekund slukket, så når motoren faktisk at komme hen og stabilisere sig og lægge sig helt perfekt og ramme de her 250 rotationer per minut. Fordi at den når ikke at skrue ned på hastigheden. Den når at balancere sig på gennemsnittet. Det her, det er en af de fantastiske fordele ved mikrocontroller og små computere osv., det er, at vi kan tænde og slukke for ting vanvittigt hurtigt. Og vi bruger den her mekanisme til at styre motorer. Vi bruger den også til at styre lys. Hvis jeg gerne vil have en LED til ikke at lyse med fuld lysstyrke, som jeg vil have heroppe, men gerne vil have den til at lyse med halv lysstyrke, jamen så kan jeg bare lave min pulser korte nok, til mine øjne ikke længere kan følge med, til at den faktisk tænder og slukker hele tiden. Og jeg ser den med halv brightness, med halv lysstyrke. Det var den ene halvdel af magien af PWM. Og det vi har arbejdet med her, det var frekvensen. Frekvens. Hvor mange gange i sekundet går pulsen høj og lav. Jo flere gange pulsen går høj og lav per sekund, jo højere er frekvensen. Det vil sige, at hvis vi har noget, der er 1 Hz, så en PWM-frekvens på 1 Hz, jamen så vil vi henover, hvis vi har 1 sekund herover og 0 sekunder herover, der vil vi nå at have en puls, der er høj halvdelen af tiden og tændt halvdelen af tiden. Dens periode herover,
vil være 1 sekund. Hvis jeg så derimod har en puls på 10 Hz, jamen på samme tid her, der vil jeg have 1, 2, 3, 4, nej. Okay. Jeg nåede lige at ramme 5. Så det her det er 5 Hz. Jeg løber tør på plads. Så det her det er 5 gange i sekundet, at pulsen går høj og lav. Så med højere frekvens, jo flere hertz jeg har, jo flere pulser har jeg per sekund. Og vi skal huske, at pulsbredden, altså den bredde vi tæller pulsen for, det er fra der hvor den starter, til der hvor den næste puls skal til at starte. Så det er pulsbredden. Så det er ikke bare den ene kasse, det her det er kun halvdelen. Man skal have det hele med. Det vil sige, helt herfra og hertil, det er en periode. Så har vi 5 af de her perioder per sekund, så har vi 5 hertz. Har vi 10 af dem her per sekund, jamen så har vi 10 hertz. Har vi 1 million af dem per sekund, så har vi 1 megahertz. Har vi 1 milliard, så er det 1 gigahertz. Og så videre. Godt, det var den ene ting, det var frekvens. Den anden ting, man kan styre hos PWM, via PWM, det er det, man kalder for duty cycle. Duty cycle. Duty cycle er, indtil videre har vi benyttet os af 50% duty cycle. Og det er, når vi sender de her pulser afsted. Vi bliver enige om, har vi en frekvens, der er høj nok og driver vores motor, jamen så vil vores motor køre med den gennemsnitlige hastighed. Og man kan faktisk, der er sådan lidt sjov matematik, man kan lave der, hvis man synes, det er interessant. Så man faktisk se, at det her areal herover, det er faktisk det, der kan ligge hernede. Man kan faktisk tage den blok, plop den derned, plop den derned, plop den derned. Men det her, det er det, der svarer til en duty cycle på 50%. Fordi 50% af tiden er den høj, 50% af tiden er den lav, og så videre. Så laver vi noget, der er, lad os sige, 1 sekund tændt, 1 sekund slukket, 1 sekund tændt, 1 sekund slukket, så har vi en duty cycle på 50%. Men vi kan styre det. Vi kan styre pulsbredden. Og sige, vi har noget, der er 80% tændt og 20% slukket. Således. Det her, det er en duty cycle på 80%. Fordi 80% af tiden er vi tændt, og 20% af tiden er vi slukket. Og så gentager pulsen sig. Det her, det har en interessant ting, fordi det er, at gennemsnitsværdien er nu 80% af vores forsyningsspænding. Så hvis vi siger, at der ligger 5 volt herop, og stadigvæk ligger 5 volt herop, så var vores gennemsnitsspænding her 2,5 volt, fordi vores PWM var på 50% duty cycle, så 50% af tiden er vi tændt og slukket. Så det vil sige, at gennemsnitsspændingen er 2,5 volt. I det her tilfælde, så vil gennemsnitsspændingen være en 8. del, eller 0,8 gange vores forsyningsspænding, så det vil være 4 volt. Så vi har 4 volt herover. Og her kan man faktisk se det interessante ting, at hvis jeg nu forbandt det her til min motor, så vil den køre med 400 rpm. Ændrede min duty cycle til 50%, så vil den køre 250 rpm. Satte jeg duty cycle igen op til 80%, så vil vi være op på 400 rpm. Og jeg kan prøve at lave et lille hurtigt eksempel for en varierende. Så lad os sige, at vi har noget, der ser sådan her ud. Sådan der. Nu har jeg prøvet at lave noget varierende PWM. Og vi har nogle forskellige cykler her. Så vi starter, det her det er den ene cyklus. Så det er den ene periode. Det her det er den anden periode, det er den tredje periode, det er den fjerde periode, og det er den femte periode. Husk, vi starter altid fra, hvor den stiger, til hvor den stiger igen. Det her, det vil svare til 20% duty cycle. Det her, det er 40% duty cycle. 20% af tiden er den tændt, 80% er den slukket. Her er den 40% af tiden er den tændt. Det her, det er måske en 50% duty cycle. Det her, det er måske en 70% duty cycle. Og det her, det er nok en 90% duty cycle. Så vi styrer pulsbredden, og den resulterende gennemsnitsspænding vil være
sådan her. Så det vil være herover, så vil den være 1 volt, 2 volt, 2,5 volt, 3,8 volt og 4,5 volt cirka. Så hvis vi kørte en PWM, hvor vi havde, vi skal lige huske, vi skal lige have mange af dem her af gangen, så den kan nå at følge med. Men kørte vi en inkrementerende PWM, der var hurtig nok, jamen så vil det der vil ske i virkeligheden, der vores motor vil spinde op stille og roligt og starte fra 0 rpm og op til 5000 rpm. Og ligesom med en LED, som kan lave, det der måde man kan lave pulserende LED'er, der går op i brightness og ned i brightness, ved at styre pulsbredden. Og det er PWM. Som sagt, 2 håndtag, man kan arbejde med, frekvens og duty cycle. Og det tillader en at styre hastighed på motorer, og til at styre LED'er, og diverse andre ting, som man gerne vil have effektivt en varierende spænding på. Så ved at bruge vores 0 og 1-taller, ved at bruge vores adgang til at kunne lave 0 og 5 volt, kan vi faktisk ved at gøre det rigtig, rigtig hurtigt, opnå at få 2,5 volt og 4 volt og 1 volt osv., så vi kan ændre på den gennemsnitlige resulterende spænding ud af det her. Og derfor så håber jeg også, at det giver mening, at vi har P-puls with hvide modulation. Puls, hvide modulation. Mange tak.